Velkommen til Tandlægerne Bredt Smil. Vi ligger i Nørregade 11 i Haderslev. Og vi har også en klinik på Lindegade 52 i Christiansfeld. Kom med op og se. Her på første sal har vi vores reception. Og her skal du altid melde din ankomst. Nu er vi kommet op på anden sal. Vores klinik er delt op på 2 etager, så man kan altså have tider på både første og anden sal. Og det er også her, vi har vores laboratorie. Kom med ind og se. Nu er vi kommet ind i designrummet, hvor vores teknikere sidder og designer kroner, broer og skinner. Når kronerne er designet og fræst, tager vi dem herned i teknikken, hvor vi maler dem og brænder dem. Det her er vores operationsstue. Her laver vi implantater og svære tandfjernelser. Så nu har I set klinikken her i Haderslev, men der kommer meget mere indhold, så følg med her på kanalen. Vi glæder os til at se dig. Mange.